Skal vi løfte lidt her? 1, 2, 3 og masse. 1, 2, 3 og masse. Og så måske nogle stole og rykke på den til at tage luften. 1, 2, 3. Bombe. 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 Og så den røde stole over. Det er jo også. Så må du hellere hente en lille... Du får noget til at få kold i frysen. Jeg synes, I skal vente til Pirita kommer. Apollo. Ja. Apollo. Far, hvordan får man den her op? Hov, Tommy. Nej, I skal jo gå hen til Sole, så kan Sole hjælpe dig med at få dem til. Apollo. Apollo. Ja. Ja, nej. Hvad skal han gøre? Skal han dæk? Okay, så siger vi. Nej, vi skal ikke. Nej. Dæk. Dygtig, så giver du ham. Det er jo godt. Ja, der er jo ikke en pose. Han skal have stikke efter mig. En gram med mig. Okay, så bliver han stor. Maria, han skal have stik efter mig. Jeg tager lige en god ud. Jeg vil faktisk tænke mig at gøre ham. Det var flot. Shit. Så skal vi have til at stå først. Du var lige ved at æde mine fingre. Men ved du hvad, hvis han tager fat i fingrene, så er det fordi, så vil så på tårnen, han skal slippe på det, så lige slippe den vane. Det kunne jo være, at man havde spildt lidt mad. Ja, vi havde fået mad den anden dag, som var grættet ud over fingre. Jeg lover dig for, at han synes, det var dejligt. Okay, hvordan åbner man lige det?